Jannik og hans gode skib Nordlyset forlod Danmark for snart 2 år siden for at tage på jordomsejling. De har på nuværende tidspunkt sejlet ca. 20.000 sømil og er nået om på den anden side af jorden, nemlig Australien. Det her er beretningen om, hvordan det er at sejle rundt langt væk hjemmefra, men i høj grad også om en anderledes hverdag, hvor alt foregår i fællesskab. Vi tager jer med på vores eventyr og deler både opture og nedture. Da Jannik var 15 år, besluttede han sig for at ville sejle jorden rundt, mens han stadig var ung. Eventyret startede med købet af en 28-fod sejlbåd, men vejen til at komme afsted varede dog lige et par år. Min første båd, jeg købte, den kostede ikke særlig mange basører, men det resulterede også i på første sejlads fra Aalborg til Kolding, der først røg motoren, hvor stemmen gik ud igennem blokken. Og derefter midt i Vejle Fjord, så knækkede masten. Så det blev ikke til noget, men det gav jo smag for mere. Og så brugte jeg ellers bare de resterende 5 år på at købe og sælge både. Typisk både, som havde behov for en mindre renovation. Da jeg var 19, købte jeg Nordlyset. Og så året efter, så tog jeg og drog afsted med det. Skibet havde egentlig ikke som sådan sejlet før. Det er en lang historie, men det har været sunken i sin tid. Jannik og Nordlyset drog afsted fra Kolding Havn den 8. august 2018. Her stod venner og familie for at tage afsked. Ruten gik først ned gennem Kielerkanalen, over til Cuxhaven, og derfra ville vi direkte til Amsterdam. Desværre blev vi ramt af en storm, som kom uventet, og en storm i Nordsøen er aldrig sjov. 2 danske sejlbåde forliste i den selv samme, heldigvis uden mennesketab. Vi klarede os med småskrammer, og det var en god påmindelse om, at man kan lave sig nok så mange overvejelser hjemmefra, men i sidste ende er der kun 2 ting, som bestemmer: vejret og skibet. Nordsøen var derimod også et af de smukkeste og mest spændende steder at sejle. Midt i Biscayen sejlede vi igennem hvalflokke med så mange hvaler, at vi i flere timer måtte slukke motoren og drive rundt imellem dem. Det at kunne mærke, at man sejler sydpå, er en fantastisk følelse. Vandet bliver for hver sejltur mere klart, og vejret bliver varmere. Efter 3 måneder sejlads med mange smukke besøg op gennem Europa, var det på tide at sige farvel til denne del af verden. Herfra gik turen mod Afrika, hvor vi lagde til ved Kap Verde-øerne. Den kontrast, der er mellem Europa og Afrika, er umådeligt stor. Det tog os blot 6 dage at sejle til, men ændringerne var større end dem, vi havde set over de seneste 3 måneder sejlads i Europa. Overalt vi har sejlet, har vi mødt en utrolig gæstfrihed blandt alle, som vi har besøgt. En gæstfrihed, som vi i Danmark kunne lære meget af. Efter at have sejlet en måned ved Kap Verde-øerne, tog vi det første store oceankryds, nemlig Atlanterhavet. Ude på det store ocean er der ingen, som kan komme ind til undsætning, så fremt noget skulle gå galt. Vores destination, den var sat for Tobago, og vi havde estimeret med 15 dages sejlads. Men planer går ikke altid efter bogen. 5 dage ude på oceankrydset skete det, som bare ikke må ske. En fisk, vi hældede op, gik fri af vores greb og krogede min fod. Efter mange timers forsøg på at trække den ud, måtte vi til sidst skære min akillessene op og presse den igennem foden. På grund af tilstanden med min fod, satte vi kursen om mod Barbados, hvor hospitalerne var bedre. Da vi ankom, tog jeg direkte på hospitalet, og heldigvis var alt som skulle være. Min akillessene var kun punktureret, og det skulle nok gro sammen igen. Da det kom til betalingen, spurgte hun, om vi havde fanget tun på turen over. Og det havde vi jo. Så et par kilo af det, og så var regningen betalt. Velkommen til Karibien. Karibien er et rent sejleparadis med tropeøer på stribe. Den overordnede holdning i Karibien er: når vi det ikke i dag, ja, så når vi det jo nok i morgen. Her mødte vi også for første gang andre danske sejlskib. Tænk sig, at man skulle helt fra Danmark til Karibien for at møde et andet dansk skib. Vi faldt hurtigt i hak med skibene Edith og Senor Kon-Tiki, som vi sejlede store dele af Karibien tyndt med. I Karibien tilbragte vi godt 4 måneder, inden turen gik ned mod de hollandske Antiller. På de hollandske Antiller var vi igen i Europa. Aldrig før har jeg set flamingoer i Europa. Fra de hollandske Antiller gik kursen mod Syd- og Mellemamerika. I Sydamerika besøgte vi Colombia. Nu var kursen sat for Panama og Panama-kanalen. Panama-kanalen er for alle sejlere en utrolig stor milepæl, da den skiller Karibien og Stillehavet.
Den sidste sluse åbnede sig i Panamakanalen og fyldtes med vand fra Stillehavet. Herfra gik ruten 4.000 sømil mod Marquesas i Fransk Polynesien. Efter et fantastisk halvt år ude i Stillehavet ramte vi igen vestlig civilisation med vores ankomst til Australien. Australien markerer en milepæl for mig, da jeg og Nordlyset nu er halvvejs på vores jordomsejling. En tur, som vi ikke kunne klare uden det fantastiske mandskab, som vi har haft med ombord på hele rejsen. Lige for tiden er vi 5 mand ombord. Jannik, Christine, Astrid, Rimor og Diana. Her kommer også en introduktion til pigerne. Jeg hedder Astrid, og jeg bor som sagt på Nordlyset, sammen med alle de andre seje personer. Men hej, jeg hedder Klister her på båden. Derhjemme hedder jeg Christine. Men her der har vi kælenavn, og så er jeg blevet til Klister. Fordi at jeg hjalp med, og helt til at starte med, jeg har været her i 4,5 måneder, helt i starten. Der hjalp jeg med at lime en gummibåd, og så blev jeg til Klister derefter. Jeg hedder Rimor og har været ombord jeg er på min 5. måned nu. Sammen med flere af de andre, der er her. Jeg har spillet rigtig meget 10.000 med Klister. Vi spiller, når vi står tidligt op om morgenen. Jeg hedder Diana, og jeg har været ombord på båden i 4 måneder, og nu er det min 5. måned. Jeg har egentlig aldrig rigtig sejlet, før jeg kom her, men nu har jeg sejlet rigtig meget. Nordlyset er vores fælles hjem og hende, der danner rammen for os. Så hende skal I også have lov til at få en rundvisning på. Det her, det er Nordlyset. Det er en Bavaria 47. Hun er 15 meter lang og 4,5 meter bred. Og så har hun en mast, der måler 20 meter. Og så stikker vi 2 meter dybt. Heroppe så har vi en takkebøjle, hvor at vi har vores solceller. Og al den strøm, vi forbruger her på båden, den bliver lavet af de solceller. Så vi er selvforsynende. Ja, men bare at komme med videre ind. Det her, det er vores cockpit. Det er her, at det meste foregår, når det er godt vejr. Det er her, vi sidder og hygger. Det er her, vi sidder og sejler. Nogle sidder ved roret og styrer. Kom med nedenunder, så skal vi kigge lidt på kabyssen. Dernede så sidder Christine. Hun er lige i gang med at sy lidt. Yes. Er det pudbetrækket? Der er kommet en lille hul i. Derovre så sidder vores skipper Jannik. Jeg tror, han lige har gang i et søkort. Ja. Ja, det er rigtigt nok. Jeg tror lige, han skal se, hvor vi skal hen næste gang. Herover så har vi 2 agterkahytter. Der sover 2 i hver normalt. Men lige nu, når vi kun er 5 mennesker, så sover der 2 derinde og 1 derinde. Her har vi så vores kortbord. Og det er her, at det meste af sejladsen nedenunder foregår. Vi har blandt andet en VHF til at kommunikere med andre skibe. Og så har vi en AIS, hvor vi kan se andre skibes position, så vi kan holde øje med, om vi har samme kurs. Så er der et panel, og det er sådan set alt, der skal bruge strøm her ombord på skibet, vi kan styre heroverfra. Her har vi skibets køkken. Det er her, at madlavningen foregår. Vi opbevarer alt vores mad i bøtter, og det er for at undgå, at der skal gå dyr i det. Så har vi 2 haner. Det her er til ferskvand, og det her er til saltvand. Vi bruger primært saltvandshanen. Vi kan faktisk bruge den til det meste. Vi vasker op i det, vi laver mad i det. Det eneste, vi sådan set ikke bruger det til, det er at drikke. Og drikkevand, der har vi 2 store tanke med på skibet, som kan indeholde 1000 liter. Så vi har til rimelig lang tid ad gangen at være ude, uden at tanke op. Hvis vi ser på gulvet, så er der næsten på hele skibet rum til opbevaring. Og herude i køkkenet, så har vi dørken, hvor vi har alt vores mad. Og hvis jeg lige åbner her, så er der en masse dåser og glas, og sådan er det hele vejen, alle rummene. Lige nu, så er der ikke fyldt helt op i dørken. Men når den er helt fyldt til de længere sejladser, så vejer båden 1 ton ekstra. Så det er alligevel en pæn chat mad, vi kan have med ombord. Det her bord, det kan slås ned, og så kan der blive 2 sovepladser her.
Og så har vi, hvis du kommer med ud i stævnen, så har vi også 3 sovepladser herude. En hernede og 2 deroppe. I har nu fået lov til at møde skipper, gæsterne ombord og fået en rundvisning på Nordlyset. Forud venter der nye eventyr, hvor vores tur pludselig bliver påvirket af den verdensomspændende virus COVID-19. Vi tilbringer en måned for anker helt alene ved Fraser Island, som normalt er en velbesøgt turistdestination. Se med igen onsdag næste uge og se, hvad vi får tiden til at gå med, når vi ligger det samme sted i en hel måned.